Hej, velkommen til den, når vi i dag skal smage røde takkis. Du har set en tunde. Du har set en tunde. Nå, de var i hvert fald meget stærke. Må jeg få noget mere? Det er også. Far har også set min video. Nå. Vi skal i hvert fald lige have noget mere at drikke. Okay, de er stærke. Lige stærke. Hej, velkommen til den her video. Nu skal jeg smage de her røde takke. Ja. De er pænt stærke. Nødder. Og jeg skal bare sige dig, at de er stærke. Ja. Så må det blive lidt sure i det. Vildt stærke. I skal ikke prøve dem her. Det ved jeg, det må sige. Præcis. Der er ikke subscribe, det vil jeg sætte stor pris på.